bare så længe det her går min vej. Jeg har oversigten, rolig holder borgerpligten. Det er jo ikke... Ja, så er det sgu tid igen, venner. Ja, for det er nemlig lige rundt om hjørnet, og Guldhammer 2024 bliver afholdt lige her på Københavns Mediegymnasium. Vi har blandt andet de klassiske kategorier. Bedste kortfilm, bedste klip, bedste musikvideo, bedste film, årets bedste skuespiller, årets bedste reklame. Vi har det hele. Faktisk også nogle helt nye kategorier med i år. Vi har nemlig årets bedste rejsemontage, årets bedste game design, årets bedste fakta og årets bedste animation. Hold kæft, det lyder fedt. Puha, det var mange kategorier. Det er det nemlig. Og det er derfor, at I både skal sende jeres video ind i den fulde længde og en 30 sekunders trailer, som vi kan vise til showet, når det er. Husk at få sendt jeres kreative projekter ind senest den 3. marts. Dokumentet kommer ud lidt senere. Vi glæder os til at se jer den 8. marts.